der er bilen så pakket voldsomt meget, så vi må hellere lige lukke for den. Og der er naturligvis parkeringssensor, alufælge, automatisk vinduesvasker, automatisk tænding af lys og så videre. Og det var Tine, der sad der og vinkede. Goddag! Jens, vi vil køre det sidste stykke. Okay. Du kan ellers nok bare så på den der dumme ting. Vi sætter os ind. Jamen, jeg kan billeder med den. Nej. Jeg har ikke bare lige taget et billede. Nej. Hvorfor? Og vi har 118 km tilbage. What? Hvordan skete det? 118 km til Flensborg. Og på nuværende tidspunkt har vi kørt 241 km i dag. Og vi kan lige klikke over og se, og lade Tine prikke mig på skulderen. Det betyder, at nu skal vi til at køre. Vi har kørt 3.254 km. Den havde kørt 15 km, da vi fik bilen. 6,6 liter per 100 km. Gennemsnitsfart på 78. Udetemperatur i øjeblikket 19 grader. Og vi må hellere se at sætte i gang.